Goddag, min ven. Nu vil jeg fortælle dig en historie om, hvordan nisserne de kommer gennem december måned. Nu skal du bare høre. Det er meget tidligt om morgenen, og hele nissefamilien ligger og sover sødt i deres senge i nisseboet. Undtagen nissefar. Han ved nemlig godt, hvad der skal ske. Det er den 1. december. Godmorgen alle sammen, råber nissefar. Nu kan I godt vågne. Netop i dag starter julemåneden, den dejligste og den mest travle tid for os nisser. Spring ud af jeres senge og kom i gang. Rolig, nissefar, siger nissemor. Vi skal have morgengrød først. Ja, råber alle i nisseboet. Den 1. decembergrød er altid noget specielt for nisser. Noget af det første nisseungerne foretager sig er at få slæden frem. Sneen den ligger tykt og fint overalt, og nisseungerne skal have de varme trøjer på og vanter på, og så er det med fuld fart på vej på slæden gennem skoven. Men der bliver også tid til at råbe en munter hilsen til vennerne, haren og rådyret. Selvom det er meget koldt, kan nisserne sagtens holde varmen. Der er nemlig nok at tage fat på. Alle skal forberede, at alle deres gæster, der kommer til julefesten, ikke kommer til at fryse, så der skal hugges brænde til kakkelovnen, og brænde er der heldigvis nok af i skoven. Nissefar lærer nisseungerne, at de altid skal være gode ved dyrene i skoven, her under den strenge vinter. Så der bliver sat meget ned op, og lagt frø og korn og brød ud hver eneste dag, så det er jo ikke så mærkeligt, at dyrene er meget glade for nisserne. Den allerførste dag, hvor skovsøen er frossen til og kan bære, fra alle nisseungerne derned med deres skøjter. Foreløbig har en af nisseungerne, Lille Nis, kun lært at falde på halen, men du kan være sikker på, at han snart får lært at lave de flotte ottaler og snurre rundt som en top, som hans store søster Nisselise er så dygtig til. En anden ting, som nisseungerne skal huske, er at skrive deres ønskeseddel og aflevere det til nissemor. Og hvor er det dog besværligt at skrive en ønskeseddel, tænker Lille Nis, der næsten har opgivet det. Det er jo meget nemmere at sige det til nissemor, at han ønsker sig en rød bold. Da nisseungerne har skrevet deres ønskesedler, beslutter de, at de vil lave snefiguren ud af alt den sne, der er faldet. De ruller den ene store snekugle efter den anden, og de sætter den oven på hinanden og begynder at forme snefigurerne. Nisserne er meget stolte af deres figurer, og det kan man godt forstå. Figuren ser meget festlig ud, og Lille Nis, ja, han synes selv, at han har været meget heldig med at lave en snekat. Nissemor får også rigtig travlt i julemåneden. Hun skal nemlig bage alle julekagerne, som julegæsterne skal nyde i julen, og nisserne henter meget mel hjem fra møllen til julemors bagning. Nissefar får ikke lov til at hjælpe med bagningen, for han vil smage på dejen hele tiden, så han altid får en gevaldig mavepine. Efter meget plageri får nissefar alligevel lov til at hjælpe lidt med julebagningen. Det er en af de helt store festdage i december i nisseboen, når bord og gryder og plader er dækket af dejlig juledej. Og nu dufter jul sig i hele nisseboet. Da nissemor er færdig med at bage, skal hun strikke varmt tøj til nisseungerne og nissefar, så de har varmt tøj til det hele den kolde december. Tror vi når det hele, spørger nissefar og nissemor. Jeg mangler jo at strikke 7 par strømper og 6 par nissehuer. Hør nu her, nissemor. Du har nået det hver eneste år, siger nissefar, så det skal nok også lykkes den her gang. Ellers må du tage natten til hjælp. Efter en meget travl decemberdag er nisserne ikke til at drive i seng, før de har fået læst en sjov julehistorie af nissefar. Nissefar er en meget dygtig oplæser,
Han morer sig lige så meget, som ungerne gør, selvom han har læst den samme historie om og om igen. At se julestjernen er altid en stor oplevelse. Og må vi ikke få lov til at stå og kigge på den hele natten, siger Nisse Lise. Selvfølgelig får de lov. Men da nissemor lidt senere vil ind og sige godnat, er det kun julestjernen, der er vågen. Nu skal nisseungerne også øve sig på julens dejlige sange. Nissefar, han vil nemlig have, at de skal kunne alle versene. Og lille Nis, han kan kun synge, nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Men til næste år lærer han nok resten af sangen. Nu begynder også julerengøringen i hele nisseboet, så nisseboet dufter ret, når julegæsterne kommer. Og I skal ikke svare hverken på vand eller sæbe, siger nissemor. Og for en gangs skyld har nisseungerne virkelig gjort, hvad nissemor har bedt dem om. Der ligger sæbeskum i hele nisseboet. Men katten er blevet så sur, for den plejer nemlig at sove i klaveret, men efter alt det pjaskeri og skummeri, så må den finde et nyt sted at sove. Nu skal de gøre store indkøb for at mætte hele familien og alle vennerne til julefesten. Nissemor har købt rosiner og svisker og nødder og æbler og appelsiner og mange andre ting. Og hele nisseboet dufter af de dejlige julevarer. Jo, nu er julen nær. Nissemor går og synger, mens hun forbereder julemaden. Et par dage før jul skal gaverne bringes ud til familie og venner, som ikke kan komme til selve julefesten. Det er altid en dag, nisseungerne har set frem til. De mange pakker lægges på slæden, og alle nisseungerne hjælpes ad med at trække den tunge slæde. Det går stærkt ned ad de lange bakker, og Nisse-Ole må dog flere gange hoppe af slæden for at redde nogle af gaverne, som ligger på slæden. Men alle gaverne kommer sikkert frem. Nisseungerne er meget opfindsomme, når det gælder om at more sig i december. Da nissemor alligevel ikke har tid til at vaske tøj i julen, får nisseungerne lov til at låne den store vaskebalje. De sætter et kosteskab fast i baljen med et stykke stof, så vaskebaljen ligner et skib, og så sætter de baljen på slæden, og så får nisseungerne en rask sejltur i den friske decembervind. Postnissen, som sørger for, at juleposten kommer ud inden juleaften, har også i år fået en vældig god idé. De foregående år har han altid kørt rundt i sin gamle kane med alle julebrevene. Men nu er det blevet så moderne at flyve, så nu har han spændt 2 gåse foran sine skib. Det er bare meget hurtigere og sjovere at få julebrevene leveret på denne måde, og det tager ingen tid. Nu er der kun få dage til jul, og de første julegæster kommer til nisseboet. Og ingen gæster er så velkommen som nissemor og nissefar. De er altid de første, som kommer. Selv grisebassen har glædet sig i flere dage. Den ved nemlig, at der vanker æbleskiver hver eneste dag, som nisse bedstemor laver. Og det er noget af det bedste, en grisebasser kan få. Da grisebassen altid får lov til at danse omkring juletræet, forlanger nissefar, at den skal svuges ren. Og nissefar, han holder ikke op, før den ligner en rigtig marcipangris. Så det hjælper ikke spor, at grisebassen hyler op. Og efter den store vaskning af grisebassen, får den lov til at sidde ved siden af kakkeloven, til den er tør igen. Nu skal juletræet findes til det store julefest, og nissefar og nisseungerne går ud i skoven for at finde et juletræ. Nisseungerne har fundet et grantræ, som skal danse omkring i julen. Træet står smukt der i skoven med masser af sne på, og sneen den ligner julepynt. Jeg må vist hellere give træet en rystetur, siger nissefar. Det er lettere at fælde træet, når al sneen er væk.
Det sker der, Gordon, siger en lille stemme, og nissefar og nisseungerne får øjen på et lille egern. Den hopper fra gren til gren, og træet står smukt og grønt, uden sten. Træet bliver fældet og båret hjem til nisseboet, og nissefar, han sætter en fod på træet og stiller det ind midt i stuen i nisseboet. Og nisseungerne, de kommer med kassen med alt julepynt. I behøver ikke at hælde alt julestas for træet, siger nissemor. Det gør altså ikke noget, at man kan se lidt af de grønne, kønne grene. Alle hjerter og kræmmerhuset skal i hvert fald på, siger nisse Lise. Og husk, de er jo fyldt med de dejligste julegodter. Tante Muse og tante Anna er altid de sidste gæster, der ankommer. De gaver, de har med til nisseungerne, får de lille juleaften. Så har tanterne nemlig ro og fred til at lave alle de sjove og festlige marcipanfigurer, der skal stå på julebordet. Og nu er det endelig juleaften. Først leger alle i nisseboden den kendte juleleg som bro, brille, og jeg gik mig over sø og land. Og så sætter nissemor den dejlige julemad ind midt på bordet. Og nu skal der slås mave, inden der skal danses. Dansen omkring juletræet bliver altid meget festlig, og alle glæder sig til at pakke gaverne op, som ligger under det smukke juletræ. Og nisseungerne er så glade, at de har lært alle de smukke julesalmer og sange, og der går længe, før den dejlige julemusik holder op i nisseboet. Rigtig glædelig jul alle sammen.